Hvordan ser dit køkken ud om 15 år? Et Vordingborg-køkken vil stadig være godt og velfungerende. For hos Vordingborg-køkkenet lader vi ikke tilfældigheder styre kvaliteten. For os følger pålidelighed med navnet. Derfor underkastes møbler, moduler og materialer omfattende afprøvninger i et testlaboratorium, inden produktionen kan gå i gang. Vi producerer efter vores egne skrabekrav, som ofte overgår generelle industristandarder. Kun prototyper, som består af alle prøvekategorier, får lov at fortsætte til produktion. I vores verden betyder dette kvalitet helt fra den spæde start. Et Vordingborg-køkken skal blive ved at fungere perfekt, selv efter 15, 20 eller 25 år. Derfor testes alle bevægelige deles funktion med langvarig kontinuerlig påvirkning. Vigtigt for os er desuden, at dette sker under fuld belastning. Hvad betyder Vordingborg-kvalitet egentlig? Vi udsætter vores skabsmoduler for langt mere end den krævede påvirkning. Hvor standarden foreskriver mindst 60.000 gentagelser, udfører vi 80.000 eller flere. Denne holdbarhed og kvalitet gælder alle skabsmoduler. Vores vægskabe og hylder kan for eksempel belastes med langt mere vægt end normalt. Der er altid megen fugtighed i et køkken, hvad enten det gælder vand på arbejdsfladerne eller langvarig dampudvikling under madlavning. For at kunne garantere langvarig modstandsdygtighed over for fugt, tester vi vores materialer gennem mange forskellige processer. For eksempel testes modulernes kanter med hed damp. Eller bevægelige metaldele i en aggressiv salttåge. Dette gør os i stand til at simulere et livsforløb på mindst 15 år i vores test. Hos Vordingborg-køkkenet ved vi, at et køkken bliver udsat for en masse forskellige klimapåvirkninger. Lige fra kulde til stærk varme og fugtighed. Derfor må vores møbler bevise, at de kan tåle ekstrem kulde, varme og fugt. Som i en tidsmaskine udsættes alle materialer for forskellige simulerede klimapåvirkninger, der ælder dem kunstigt. Således simuleres 15 år på blot 270 timer. Testresultatet hjælper os til at opnå højeste modstandsdygtighed, selv under ekstreme forhold. Selvfølgelig ser fronterne på modulerne flotte ud, når de er nye. At de også gør det efter 15 år, skyldes simpelthen kvaliteten. Vi belyser alle overflader med ekstremt kraftigt xenonlys. Derigennem kan vi bedømme de farveforandringer, der sker ved ældning, og foretage de nødvendige justeringer af produktionen. Og fordi alt lys ikke er ens, afprøver vi hvert nyt parti under forskellige forhold. Derfor har fejl ikke en chance. Og vi er således sikre på, at dit Vordingborg-køkkens finish mere end holder standarden. Et køkken udgør en central del af dagliglivet. Derfor udsættes det for en lang række væsker, heriblandt syre fra citrusfrugter eller stærke farvestoffer. For at gøre vores overflader klar til vedvarende daglig brug, udfører vi kemiske prøver, udsætter dem for skarpe objekter og simulerer slid på håndtag 10.000 af gange. Alt dette for at sikre overfladernes bestandighed i hele køkkenets lange levetid. Hvor begynder ansvaret for bevarelsen af en verden, vi fortsat kan leve i? Vi tror på, at det begynder med en aktiv indsats for at bevare naturen.
Derfor benytter Vordingborg-køkkenet træ fra bæredygtigt høstede skove, hvor der plantes et nyt træ for hvert eneste som fælles. Og hvor dyrs og planters miljø bevares. Det er præcis derfor, at vores køkkener bærer kvalitetsmærket fra verdens største organisation til bevarelse af skovene, PEFC. Vordingborg-køkkenet var en af de første, der kunne bære dette mærke. Det er sådan, vi ser vores ansvar.